Hvis du ikke tidligere har anvendt Mild.dk's webmail, så vil den her vejledning kunne hjælpe dig i gang med at få oprettet eller aktiveret din konto, og du vil få vist, hvorledes du kan finde den postmaster, som er den administrator lokalt ved dit tjenestested, som kan hjælpe dig videre med Mild.dk. Du skal logge ind på Fin og starte din Internet Explorer browser. Oppe i adressefeltet der skriver du ind til info, hvorved du kommer til FKITs IT-info startside. Du skal ned på siden og vælge den kasse, der hedder Tool Mild.dk. Nu åbnes startsiden til Mild.dk, hvor du kan læse om de muligheder, du finder på Mild.dk, om webmailsystemet og Mild.dk generelt. På dit tjenestested vil der normalt være tilknyttet en Mild.dk postmester. Du kan se, hvem det er ved at klikke på linket postmasterliste. Du får nu vist den oversigt, der er gældende med de postmester, som er tilknyttet de forskellige tjenestesteder i forsvaret. Hvis du ikke tidligere har anvendt Mild.dk, vil du kunne gå ind på en side og aktivere din konto. På samme side kan du også redigere den konto, du har. Klik på linket Aktivere og redigere konti. Din Mild.dk-konto er tilknyttet dit stabsnummer. Klik på boksen for at søge på stabsnummer, eller hvis du allerede har været inde på Mild.dk tidligere, så kan du søge via dit alias. Når du har indtastet dit stabsnummer, klikker du på Søg. Når din Mild.dk-konto bliver vist, vil du kunne oprette et alias, hvis du ikke allerede har sådan et, som du kan bruge som mailadresse i stedet for 00 og så dit medarbejdernummer @mild.dk. Hvis du vil ændre dit password til Mild.dk, er det også her på siden, du gør det. Udover de informationer, der står på denne side, som servicebeskrivelse for Mild.dk, vil du få yderligere information ved at klikke på Info til bruger. På denne side kan du også se, hvorledes du kommer ind på webmail-kontoen på internettet ved adressen webmail.mild.dk.